Hej alle sammen, velkommen til det allerførste afsnit af Elektrisk. Det her det er en ny serie om elkøretøjer, som jeg skal lave sammen med dig, David. Det er det. Ja. Det bliver pissefedt. Det bliver mega fedt. Altså, vi skal kigge nærmere på elbiler, elkøretøjer. Den er en branche, der virkelig kan udvides her, ikke? Vi skal ud og give den gas. Vi skal ud og give den så meget gas her. Vi skal ikke decideret anmelde. Vi skal måske teste nogle elementer af det, men vi skal faktisk mere have det sjovt og så se på, hvad er der på markedet lige i øjeblikket af de her forskellige ting. Lige præcis. Og jeg ved jo ikke sådan voldsomt meget om det her. Du ved lidt mere end mig. Og derfor så er det jo altså dig, der viser mig de forskellige køretøjer i den her serie. Ja. Og i det her afsnit, der kommer alt det her til at ske. Nej! Godt, Rasmus. Den første bil, vi skal kigge nærmere på, det er selvfølgelig en Tesla. Fordi når mange snakker om elbiler og referencepunktet for mange, ja, det er selvfølgelig Tesla. Lige nok. Så vi har fået lånt årets bil 2019. Ja. Den bil, som lige i coronatiden var tæt på at være den mest solgte blandt danskerne. Selvfølgelig en Model 3. Den er vi lånt af Tesla. Lige nok. Og den synes jeg, vi skal kigge lidt nærmere på. Det skal vi nemlig. Og den holder jo faktisk lige her bag os. Og jeg tænker til at starte med, David, der skal vi lige kigge på designet. David, vi sidder inde i Tesla Model 3 nu, og når man sætter sig ind i en Tesla første gang, så får man jo lidt et chok, fordi speedometeret sidder ikke derovre, det sidder her, når man kører, og alt foregår sådan set på den her skærm. Ja, det her det er jo det nye ved Model 3 i forhold til S'eren og X'eren. Der er man altså rykket over fra, man har faktisk gjort skærmen lidt mindre fra 17 tommer til nu 15 tommer skærm, men så er det også kun det. Der er ikke rigtig nogen knapper og nogen ting og sager. Jeg vil sige, vi kommer til at køre nogle elbiler senere hen i elektrisk historie her, som i den grad har flere knapper end den her. Nå, nok snak, Rasmus. Vi skal ud og køre den, ikke? Det skal vi nemlig. Sæle på, og jeg kender en lukket bane lige i nærheden. Ja. Så der skal du ud og prøve den, og du skal prøve at give den gas. Det er sådan her ved Tesla. Der er ikke nogen nøgle. Der er ikke nogen knap, jeg skal tænde på. Det er et kort. Det er kort. Det er simpelthen genialt. Og så bipper man det der. Yes. Og så er vi sådan til det i gang. Den siger jo ingenting. Der er ikke noget på den måde til stede. Men vi er faktisk kørende, og banker vi lige ind i ham der. Så? Sådan der. Bing! Er afsted. Vi laver lige en hurtig test af 0-100 km/t. Det gør vi også fordi, at Tesla er jo kendt for at have det her momentum. Altså, det er jo en elbil. Så når du trykker på kontakten, som du gør derhjemme i dit hus, så tænder lyset. Præcis. Her er det bare. Du tænder kontakten, og så er det bare på. Så er det afsted. Ja. Og det er, altså, Tesla siger selv 0-100 på 3,4 sekunder i den her model. Og hvis man er i tvivl, det er man sikkert, fordi hvor ofte er der lige, man prøver sådan en skarp el, hvordan føles det så? Det er bare rigtig ubehageligt. Ja. Men også, det kilder rigtig meget. Det er ubehageligt og fantastisk på samme tid. Ja. Mest faktisk ubehageligt for mig nu, når jeg sidder som passager, og det er dig, der skal trykke på speederen, fordi jeg har ingen anelse reelt set, hvornår du gør det, og det der med hovedet bliver trykket tilbage, og mand. Det er jo en dræbemaskine, vi sidder i lige nu, i princippet. Fedt. Super. Ja. Jamen, tak for det. Skal vi ikke bare køre? 3, 2, 1. Blodet i hovedet. Ja, det var. Vi er oppe på 100. Jeg glemmer helt at kigge. Fuck. Shit. Jeg blev trykket tilbage. Jeg kunne simpelthen ikke. Jeg prøvede at se, om jeg kunne få hovedet frem. Det er også en vild ting. Det er en vild øvelse, de prøver at se, om man kan kigge frem. Fordi det er bare, du bliver trykket tilbage, og så maser du bare. Ej, men altså, hvis vi lagde 1000 kroner der. Ja. Og jeg sagde, at du må få dem, hvis du kan få fat i dem. Hvis jeg kan nok gribe dem. Det er jeg, vi vinder. Dejlig arrogant også tanket. Jeg smed 1000 kroner lige op i lommen. Ja, sådan der, dem har vi jo alle sammen. Yes. Ej, hvor fedt. David, han sidder inde i bilen nu, der står jeg her klar med et stopur, så skal vi altså se, hvem der er hurtigst til at køre Sjællandsringen rundt. Er du klar, David? Jeg er klar. Det er godt. 3, 2, 1, go! Send det afsted som en raket. Og smæk på. We'll be right back.
40 sekunder er gået. Nu kommer det svære sving, så det er til sidst. Så. Okay, 51 sekunder. Det tror jeg faktisk er rimelig solidt. Nu kan jeg selvfølgelig ikke sammenligne med mig selv endnu. Men jeg tænker, den kan vi... Altså, den er god, men min tid, den bliver endnu bedre. Hvad tror du, din tid var? Jeg har ingen anelse. Jeg har ingen anelse, hvor lang tid det tager. 51 sekunder. 51 sekunder? Jeg synes faktisk, det er okay. Det er rimelig hurtigt. Ja. Hvad er banerekord? Ja, det siger vi bare, det er 51 sekunder. Okay, jeg er klar. Godt, lyder rigtigt. Nu skal Rasmus ud og køre. Er du klar? Ja. Yep. 1, 2, 3, nu! Ej, hvor lyder det sindssygt. Yeah. Ej, hvor er der fart på, mand. Okay, sådan der er stedet rundt her. Han slår den! Nej! Det er sgu vildt. Min tid her med slået. Rasmus Bro her. Tusind tak for det. Så tog du den. Så gider jeg ikke være med det her. Her står han. Nej, stop! Nej, stop! Vinderen! Et enkelt sekund! Ja, det gider ikke det der. Det gider du ikke. Fair nok, du får den, så ja, jeg ikke kan pisse mere. Men okay, jeg vil sige så meget, du kørte rådens. Ja. Det gør bilen ikke. Nej, den kører godt. Bilen kører rigtig, rigtig godt, den kan faktisk køre 100% selv. Mm. Hvis du gav den lov på de danske veje, så kunne den køre helt af sig selv fra A til B. Og det, altså, lad os sige, det var lovligt. Jeg tør simpelthen ikke at stole 100% på den. Nej, der er jo nogle ting, men altså, der sidder jo mange sensorer rundt om, som fanger rigtig mange bevægelser. Og der er den her autopilot, den skal du prøve nu. Du har faktisk aldrig nogensinde prøvet at sidde i en selvkørende bil før. Nope. Og jeg vil sige, første gang, det er en galopperende ubehagelig oplevelse. Ja. Så du skal lige ud i noget andet ubehageligt. Jamen, prøv at høre, min puls kommer slet ikke ned nu, selvom det egentlig var det, der var tanken. Jamen, fair nok. Skal vi gøre det? Lad os få den testet. Hvis du nu prøver at tage styrepinden der og trykke to gange ned, ja. Så kan du se de blå begge hænder på. Ja. Så kommer der blå streger, nemlig ligesom den fanger, hvor kørebanen skal være. Og du kører 32 km i timen i øjeblikket. Ja, kan jeg gasse op sådan det her? Kan du godt, men du skal jo ikke gøre det. Nå, den kører selv. Gøre. Nu er jeg spændt på at se, når vi kommer ned i svinget her, hvad den så gør. Ja, for nu er det jo en racerbane og ikke en rigtig vej. Ja, så hænder begge på vejret. Bare lige så vi er ja. Måske lidt ned i fart. Ja, det kunne... Nej, nu... Der fik jeg nøje på, jeg tog selv over. Jeg stolede ikke på den. Ja, det kan den godt. Nå, men vi prøver igen. Ja, så kører lige så stille afsted, to gange ned. Ja. Sådan der. Så begge hænderne på rettet. Ja tak, vi kører lidt op i hastighed. Ja, 40-45 km i timen. Du så. Holder bare lige stille. Nu kører den selv. Ja, nu kører den. Og seriøst, jeg drejer ikke på noget. Den gør det selv. Det er vildt, ikke? Den ej, hvor er det sindssygt. Lige et helt sving der. Og det var et stort sving. Et stort sving. Nu kommer endnu et stort sving. Her og. Er det altså overhovedet ikke dig, der gør noget smidt. Som I kan se, altså jeg rører faktisk ikke rettet lige nu. Nej, hvor er det vildt. Det er, og den gør det jo smooth. Den gør det rigtig smooth, og der er lige den detalje, som du kan se, at den beder dig om hvert minut at lige bevæge den lidt. Og så kan man sige, man skal lige være opmærksom, fordi i starten var det bare sådan, at de smed ud som en beta-ting, og så kunne den bare køre sig selv. Det fandt jo, det er jo måske ikke så super. Det er lidt for farligt. Ja. Og så har den også lidt svært med banerne her, fordi det er brede racerbaner, og så kan den ligesom have lidt svært ved at fange det. Nu er jo en vejbane som den er. Nu kommer vi ned til et rimelig skarpt sving. Jeg er meget, meget spændt. Nej! Du skal have hænderne på rettet. Ja, okay, sådan der. den drejede selv, og så bremsede den selv. Ja. Hænderne på rettet, fordi det er som en sikkerhedsforanstaltning. Ja. Nu har vi jo en fuld solskinsdag. Det er forår her i Danmark. Det er dejligt. Mm. Der er ikke noget sne her. Nej. Der har faktisk ikke været noget sne i Danmark. Overhovedet. Jeg skal lige slå det fast. Men vi var faktisk et sted, hvor der var sne. Og det var vi, fordi vi var været i gang før coronaen. Ja. Vi blev lidt bremset af det hele. Og vi var i Sverige. Vi har været i Sverige. Tesla inviterede os simpelthen til Sverige, hvor vi skulle teste deres biler på frosne søer. Mm. Og vi gav den gas. Lad mig sige det sådan. Ja, lige præcis. Fordi hvordan reagerer egentlig en elbil med så meget power her på ren is? Det så sådan her ud.
David, så er vi kommet til Sverige. Det er vi sgu. Vi står midt ude på en sø. Ja, der er altså... Der er så meget is herunder os. Ja. Så meget. Måske meget, meget mere. Og vi står foran Tesla Model S. Der skal både testes Tesla Model S og 3'eren. Og vi skal give den gas på søen på glat is. Altså virkelig give den gas. Og her til at starte med, der skal vi teste bremserne. Ja. Så det er noget med at svinge bilen rundt, lige når det passer. Og det bliver sjovt. Det gør det. Køre op til 60 km i timen. Og så bare altså stress, banke bremsen i bund. Jeg er lidt nervøs, men på den gode måde. Jo, men der er masser af plads. Du kan ikke køre helt galt herude. Nej, det er rigtigt. Skal vi ikke bare komme ind i bilen? Ja, lad os gøre det. Lad os gøre det. Alright. David, nu har vi en franskmand på bagsædet. Nu giver du den altså gas. Ja, franskmanden har lidt senere at ligne her. Lige præcis. Gilles, are you ready? Yeah, ready! Yeah! Perfect! Woo! Okay. Anti-klimax. Nå, så venter vi bare på at få et go-signal. Okay! Woo! Så er der fuld speeder på. Nu giver du den altså... Og vi er oppe på 40, 50, 60, 70, 80. Have fun, nå! Nu giver du den gas. Woohoo! Det var sgu godt. Stærkt. Fedt. Mega fedt. Ja, super fedt. Jamen, vi har jo kørt bremser, vi har kørt slalom, og nu skal vi altså ud og køre på ægte track herude. Yes. Og altså, Julian, our French guy, han har givet den gas allerede og lagt den ud i sneen, så nu er det os. Nu er det sgu vores tur. Nu skal vi se, hvad vi kan. Du starter. Og nu husker du, det er ræs, det her. Ja, det er rigtigt. He's worse than me. Ja, men prøv at... Okay, give him a break. Oh, yeah, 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 yeah. That's a good one. Yeah, wow. Come on. Og som David lige sagde, man skal altså huske, det er is, vi kører. Nej. Det var også her. Det var her, Julian også røg ud. I'm so proud that you follow my my line. That's your... Yeah, it was my line. Exactly same way. Ja, der var stort syn. Den er god. Ja. Hvad siger du så? Jo, det er flot. Det er godt. Det var uden bremse, det der. Den der vil jeg gerne til at klare nu. Ja tak. Det er den, I begge to failede på. Ja. Should I show you where I was going before? Det er helt vildt. Hold i kæft. Ej, det er sindssygt det her. Det er jo fuldstændig umuligt at holde den nede. Nå, Rasmus, vi har nu kørt både S'eren og 3'eren ude på en stor frossen sø. Ja. Hvad synes du om det? Jamen prøv at høre, det har været den fedeste måde at få taget sin Tesla-møder på. Jamen, det her. Det her det er også for vildt. Altså, vi har både kørt bremseøvelser, så har vi kørt slalomøvelser, og til sidst kører vi på et vildt track. Der har vi kørt race. Der har vi kørt ren race, og der kan man godt mærke, der er faktisk forskel på 3'eren og på S'eren. Helt vildt. Man skal tage i betragtning af, nu har vi selvfølgelig kørt på is, så er den altså sjovere. Model 3. Ja, fordi det er lidt mere sådan en go-kart. Det er en go-kart, og man kan mærke, at den er meget kortere. Ja, ja, der er virkelig og følelsen af at dreje og køre osv., men det, der er vilde ved det her, det er jo, altså det er all-wheel drive, og der er gode dæk på osv., man har virkelig det, der hedder en traction, altså perfekt traction på det, ikke? Du har følelsen af,
Jamen, jeg kan godt give den fuld gas, selvom der er is under mig. Det synes jeg også er sejt. Ja. Det er, jamen prøv, det har været så fedt. Og nu skal vi lige til den sidste del. Og det bliver sjovt. Lidt snowtubing, det vil sige bag en Model 3, du har, og tror det er, i en ring. Det bliver sjovt og koldt. Det bliver rigtig godt. Lad os gøre det. David, er du klar? Nej, på ingen måde. Altså bare det med at skulle ligge på, hvad jeg mere ville mene, var en ring til vandet. På ja, en stor sø, der frosset til, bag en Model 3, der giver den gas. Ned af en eller anden form for track, altså. Det bliver så godt. Fucking dumt. Jeg glæder mig. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg har sagt ja til her. God tur! Hvad? God tur! Ja, yeah, tak skal du have! Okay! Wow! Skriv over halv bilen! Yes! Ah, shit! Hvor jeg har brosten i hovedet! Okay. Åh, jeg var ved at ryge af der til sidst. David, det var første bil i elektrisks historie. Ja, det er for vildt. Ja. Det lykkedes. Vi er ude på racerbanen. Vi fik kørt med den. Og altså, som sagt, årets bil. Kan du forstå det? Jeg vil sige, jeg forstår det faktisk godt. Fordi den her bil, den er flot. Mm. Den er hurtig. Den er praktisk. Og så er det en elbil. Det er det. Ja. Og altså, det her det er en elbil, som faktisk ikke er så meget som de andre. Den kan næsten køre 600 km på en enkelt opladning. Det er vi slet ikke kommet ind i hele den der del, og det er så vigtigt, når vi snakker elbiler. Du kan faktisk komme altså, fra den ene ende af Danmark til den anden. Det kan du nemlig. Og så er det jo fart, der er tempo på, og en frapris 400.000 gør den også til en langt mere spiselig størrelse for mange i hvert fald. Så spørgsmålet er, det her er helt klart altså, thumbs up for Spektrum. Helt sikkert. Men det bliver jo ikke den eneste elbil, vi kommer til at lave her i elektrisk historie. Det gør det nemlig ikke. Der kommer mange flere afsnit, og hvilken bil vi skal teste, elbil vel at mærke, vi skal teste i næste afsnit, det kan I skrive ned i kommentarfeltet. Og så er det vel bare at sige tak, fordi I så med i første afsnit af elektrisk. Det var fantastisk i hvert fald. Jeg håber også, I nyder det derude, og så skal vi nok komme ud med meget mere indhold. Lige præcis. Tusind tak, fordi I så med.